Anden sidste gang, jeg havde undervisning med Frederik, der kommer hans lærer op og stopper mig på gangen og siger, Frederik er jo faktisk begyndt at deltage i undervisningen i timerne. Når jeg sad sammen med nogen, så var det sådan, jeg spurgte mere af dem, og sådan, det var ikke så meget mig. Fordi jeg kunne ikke rigtig finde ud af de basale ting, vi lavede. Jeg forsøgte at lave nogle lidt alternative metoder og finde ud af, hvad Frederik han interesserede sig for at inddrage nogle af de ting i undervisningen. Jamen altså, det var jo meget tydeligt, at han synes selvfølgelig ikke, det var det fedeste, at når det var mandag morgen, at Lea hun skulle komme. Men når jeg hentede ham, så strålede han jo som en sol, og man, det var meget, meget tydeligt, at det gjorde en forskel. Også i dagligdagen, altså han har ligesom kunne se en mening med matematik. Fordi hun sådan, det er ligesom alt fokuserer på mig og ikke sådan på 20, så det er sådan lidt, det hele interesserer mig også. Og sådan.